Skal være fejl? Skal man ikke ramme skraldespanden? Nej, mere, kom nu. Der, videre, kom, jeg optager her. Det er sådan, Ja, jeg deler. Videre. Fjert den hånd der, jeg kan ikke se din hegne. Ja, giv. Men der er ikke nogen, der stopper mod dig, fordi du er sumo-wrestler, okay? We don't want that. Du lægger Bare tag i munden og så suge op, så kører den op. Helt op, helt op, helt op, helt op. Hvis du kan tåle, bare tåle. Så har jeg... Det er sådan, man drikker kæk, jo. Jo, det er sjovt. Hvor er det fedt. Bare tage den op til munden, og så åbne det. Hvad så? Dalle, kom nu. Dalle. Dalle. Hej igen! Forsvind. Dalle, hold nu en tår. Du drikker ikke noget? Nå, du er... Sæt ned på jorden, kom. Ja. Er der andre, der skal have en tår? Nej, ja. Tak skal du have. Du er Hold kæft, den dit bukser. Du er da en idiot, mand. Hvad var det? Hvad var det der? Ja, slap af. Det er syre. Det var en bombe.